Hej, jeg hedder Stefania, og jeg er 24 år, og jeg har taget hotstep-uddannelsen i 2009-2010, og det var bare det bedste år nogensinde. Jeg fik så meget ud af det. Bare til at elske dansen endnu mere, end jeg gjorde i forvejen, og pludselig bliver jeg blevet en alsidig danser, meget stærk alsidig danser, fordi der bare var alle stilarter på uddannelsen. Og jeg vil råde dig til også at tage hotstep også 1-årig uddannelse, fordi at, det er noget, man aldrig glemmer, og du får så meget ud af det. Og hvis du bare har en lille drøm inden for danseverdenen, så er det bare det, du skal. Altså, der er ikke nogen vej udenom, og det er den her dansuddannelse, der er lavet til hvem som helst, hvis man gerne vil noget inden for dansen. Altså, jeg har nået rigtig meget siden. Jeg har gået på uddannelsen både da jeg gik der og efter. Jeg underviser på hotstepper, som jeg har gjort 3 år nu, i house. Og så har jeg stillet op til battles. Eksempelvis stillede jeg op til Just a Boo, samme år som jeg gik på uddannelsen, hvor jeg gik videre i house med min partner mor. Og jeg har optrådt rigtig mange steder, og nu er jeg i Top Notch Crew. Så jeg føler, at jeg er noget rigtig lang siden jeg tog hotstep-uddannelsen, og jeg er ikke rigtig i tvivl om, at det er det, jeg gerne vil nu. Så hotstepper!